kommer du, skat. Hvad gør krokodillerne i bussen? Kan du løbe ud og gå tur? Oj, skal du op og vippe? Mm. Tak for din sut. Tak. Så kan vi høre, hvad du siger. Wow. Det var en hurtig vippetur. Hvor er din dukke? Til din dukkevogn. Der er en pude. Hvor er den så henne? Du ved det ikke. Skal vi prøve at kigge hen i stuen? Nej. Den er blevet væk, tror jeg. Hov, hvad kommer du med? Hvad er det, du gerne vil, skat? Skal vi lave motorikbane? Henter du så lige dem der? Wow, står du derop? Wow, forsigtig. Kan du hente de andre bommies? Så vi kan lave en bane? Henter du lige selv en ske herovre? Skeen! Der var den! Så tag den med! Hov! Den der kan du tage! Så lukker vi! Det var godt! Så sæt dig over på din stol! Kravler du lige selv op? Er det lidt svært, når du har noget i hænderne? Sådan. Så klarer du det alligevel. Med yoghurt i den ene hånd og ske i den anden. Kan jeg lige rykke dig ind og hjælpe dig? Du får lige hasmæk på. Hov, skal du lige have tørret næsen? Lad os se, hvis du holder fast i den med den anden hånd. Her, kan du tænke dig den her? Og lidt vand. Hvad laver du med det, skat? Drikker du det? Det er ikke. Det kommer i herud. Skal du børste dig? Kan du sætte dig herover? Det gør jeg til at børste den klar. Dudut. Hvad laver du? Børste du dem godt? Kan du sige ah ah? Børste du morstænder nu? Kan jeg hjælpe dig ned? Kan du tage kobogen med, du står ovenpå? Kan du lægge den ind på plads? Det var godt, skat. Sådan, skat. Det var flot. Skal vi lige finde noget tøj til dig, som du kan få på? Det her, det bliver altså dagens outfit for Alma. En lille flæsebody, et par bukser og et par cute strømper med de her blonder på. Jeg elsker seriøst dem her, især når de lige stikker ud over sandalen eller skoen. Hov, det er jo Gustav Gris. Hvad siger grisen? Ja, det er Gurli. Hvad siger Gurli Gris? Prøv at se, så er dit tøj klar. Har du fået sat hår nu, skat, der det hele? Må jeg se dit tøj? Siger du hår? Så er du faktisk klar til dagen. Er det den der sut, du kunne tænke dig? Hvad skal vi to finde på at lave i dag? Skal du lige have en lur, inden at alting går løs? Er du ved at være lidt træt? Kan du sige hej hej? Skal du sove? Skal du ud og sove? Ja. Går vi lige ud og putter dig i barnevognen, ikke også? Skal vi lige have en trøje på? Sådan der. Kan du lige få øje på dig selv? Hvor mor får bis? Nej. Kysser du over til kameraet? Så er hun faldet i søvn.
Jeg er lige kommet indenfor og har lavet mig en kop kaffe. Den ser virkelig, virkelig god ud. Jeg har faktisk ikke smagt den endnu. Men jeg havde ikke lige fået dagens kop kaffe, så tænker jeg altså lige, at jeg vil lave. Og så vil jeg sætte mig over til computeren nu her, mens Alma hun sover sin lur. Grunden til det bare er Alma og jeg lige nu her i dag, det er altså fordi Simon han er ude og spille en fodboldkamp. Så jeg tænkte bare i går aftes, inden jeg lige lagde mig i seng, at det kunne være lidt hyggeligt at filme sådan en lille vlog med Alma og jeg. Jeg vil få drukket min kaffe og sat mig ved computeren. Jeg har lige lidt forskelligt videohalløj, jeg skal have kigget igennem og også redigeret. Så det vil jeg egentlig bare stille og roligt komme i gang med. Klokken den er blevet 12, og det begynder at lyde som om, at Alma er ved at vågne herude. Kan vi lige hoppe ud og se. Hej skat. Hvad laver du? Er du ved at tage strømperne af? Så, høj, doink. En doink. Har du sovet godt, skat? Doink. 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 Det var din lille sut. Skal du ligge der igen? Godnat. Doink. Skal jeg lige låse dig op, skat? Ja. Det er din dyne. Ja. Nå, ikke? Oj, hop. Skal jeg se bad i dag? Ja. Ja, du skal have et bad. Nå, Alma hun er lige vågnet og leger altså bare lige lidt rundt inde på sit værelse. Nu tænker jeg lige, at jeg vil komme i noget tøj, fordi så skal vi have lidt frokost. Jeg hopper i et par jeans i dag. Så. Hej. Kom du hen. Har du taget mors kjole på? Ja. Hej. Nå, jeg er altså lige hoppet i et outfit nu. Var du lige ved at falde bagover? Finder du sandalerne? Det var godt skat. Alma og jeg vil køre ud og få lidt at spise. Hvor er de henne? Og de er faktisk heroppe ovenpå. Prøv at se til dem her. Her løber de. Værsgo. Ja, det er dine sko, men du skal have sandalerne på. Ikke også? Skal jeg hjælpe dig med at få dem på? Står du lige og krammer dukke? Kan du have den med? Det er hendes tæer. Det er hagesmækken. Mund. Øjne. Så sidder vi i bilen, og vi hører selvfølgelig Kim Larsen, ikke også, skat? Det er din yndlings. Det er så sødt. Min mor Alma har simpelthen hørt så meget Kim Larsen sammen, så nu er det Almas yndlings. Og det er hun altid vil høre, når vi kommer ud af bilen. Krammer du hende? Så er vi klar. Ej, den er ikke varm. Holder du godt fast? Så kom vi indenfor. Må jeg ikke få den sut der, skat? Sut. Det er en rulletrappe. Kan vi finde noget mad? Hvad har du fået? Skal vi åbne? Her. Hvad er det, der ligger dernede? Skal jeg hjælpe dig? Ja. Så kan du tage det. Hov. Et pølsehorn. Var det bare lige det, du godt kunne spise? Der er en lille baby, der græder. Vil du godt høre det? Alma og jeg vil lige sætte os ind på Jordan & Juice. Nu venter vi bare lige på, at vi får en sandwich og en juice. Vi spiser pølsehorn. Er det lækkert? Vi var lige over forbi at købe et pølsehorn til Alma. Så vi på tøsetur. Ja. Det er bordet. Kunne du tænke dig noget af den? Værsgo. Var det bare lækkert? Mors smag? Ja. Nå, så er vi blevet færdige med at spise vores mad. Alma sidder lige her og drikker lidt juice, og nu vil vi gå ud og finde bilen igen. Det var egentlig lige meningen, at vi skulle finde en gave til Katrine, min veninde, som har fødselsdag snart. Men den butik, vi skulle lige have, altså lukket. Så der må jeg lige smutte forbi i morgen i stedet, tænker jeg. Så er vi lige kommet hjem, ikke også? Vi har lige været et smut forbi Karma og Kik, og nu er vi altså hjemme igen. Simon han er også kommet hjem. Hej. Jeg tænker faktisk bare, at jeg vil få afsluttet den her video. Kan du sige hej hej? Nå, Alma, vi skal til at høre musik og danse, ikke også, Tulle? Du hopper. Vi ses. Hej hej. Så
tak fordi I har set med. Jeg håber, at I synes, den her lille video var hyggelig. Og I kan også som altid gå ind og følge med på min Instagram også. Men ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!